Velkommen til den her igangværende kamp i Overwatch-spillet. Det er et spil, der er blevet produceret af Blizzard, og det er altså ikke typisk for Blizzard at producere first-person shooter-spil. Men det har de altså gjort. Og det her spil er altså i closed beta lige nu. Og du kan prøve det, hvis du skriver dig op ind på battle.net, og så er heldig at få adgang. Men hvad er Overwatch? Overwatch er et holdbaseret first-person shooter-spil. Det er et holdbaseret first-person shooter-spil, hvor det gælder om at klare et eller andet form for objektiv. Det vil sige, at der vi har en attacker-side, og vi har en defender-side. Lige nu er jeg defenderen. Jeg skal altså sørge for, at attacker-siden ikke får skubbet den bil, der skubber sig så fint forbi mig lige nu. Ned til enden af banen. Det skal jeg prøve at forhindre. Det går ikke skide godt lige nu. Men jeg gør mit bedste. Det lover jeg. Og så gælder det altså for attackerne om at få skubbet derned. Hvis de får gjort det inden for tidsgrænsen, så har de vundet. Hvis vi når at... Eller hvis vi får holdt dem fra det i hele tidsgrænsen, så har vi altså vundet. Nu når vi er døde endnu en gang, så er det en meget god mulighed for at hoppe ind på character selection screenen her. Der er 18 forskellige karakterer at vælge mellem i Overwatch, og det er sådan set det, der er forsen ved spillet. Det er det, der er hele taktikken i spillet, det er at vælge de rigtige karakterer, alt efter hvilken situation du er i, og hvilken karakterer der er på modstanderhold. Så du har 4 forskellige typer karakterer. Vi har offensive, defensive, vi har tanks, og vi har support. Offensive-klasserne, de er typisk gode til at være attacker. Defensive-klasserne er typisk gode til at være defender. Så har vi tanks, som har typisk meget liv. Og så har vi support-klasserne, der står for at booste damage og booste liv på ens modspiller. Lad os prøve at tage... jeg kan ikke huske, hvad han hedder nu. Lad os prøve at tage den her karakter. Nå, vi fik ikke skiftet. Vi fik simpelthen ikke lov til at skifte til robotmanden, som ellers plejer at være ret god til at defende det her. Vi skal altså nå at få skubbet dem tilbage, inden at den bil den kommer op til det felt der, ellers har vi tabt, så bliver det her en meget kort video. Lad os lige prøve at vælge den karakter der igen. Det får vi ikke lov til, for vi har tabt nu. Det er fair nok. Vi tager bare en kamp til og viser lidt mere spillet. Så det her, den her video er ikke nogen... Den her video er ikke noget anmeldelse. Den her video er en preview-video, der kommer til at vise jer spillet og prøve at forklare lidt, hvad det handler om, og om der er noget at se frem til, om det er noget, at du måske skal være interesseret i eller ej. Det kan du så se på, hvad jeg nu viser af de her to kampe. Her har vi altså post-kamp-skærmen. Her kan vi se, kan vi stemme på folk, hvem vi synes, der har været en af de mest betydende spillere i kampen. Lige nu har det her ikke nogen effekt overhovedet. Jeg kunne forestille mig, at det er et system, de har tænkt sig at bruge senere til at give dig levels på din account. Det er noget, de har tænkt sig at bruge til måske point, måske penge til in-game shoppen eller den slags. Og så kan vi altså se vores stats for kampen også her. Vi venter på den næste kamp, den starter, den skal nu. Eller der skal vi i hvert fald ind i lobbyen. Der er ikke så forfærdeligt meget at fortælle om Overwatch på nuværende tidspunkt. Der er vist 6 forskellige maps. Der er kun det ene game mode. Vi skal attacke den her gang, så lad os tage noget, der er lidt bedre til at attacke. Lad os prøve at tage Pharah. Pharah er ret nice. Vi kan snakke lidt om, hvordan de her karakterer de virker. Alle karakterer har en ultimate ability. Altså en, de sparer op til. Der er sådan en lille counter, en lille procent counter, ned i bunden af skærmen, når vi engang kommer ind her. Som fortæller os, hvor langt fra vi er at få vores ultimate ability. Pharah har også 2 andre abilities. Hun har en jump jet, som gør, at hun kan svæve lidt. Hun har altså en jetpack. Og hun har også... et shift-klik. Hvis jeg trykker på left-shift, så hopper jeg meget højt op i luften. Og så kan jeg altså svæve ned med min jetpack. Og så har jeg en ability på E, som er en stun/knockback-granat, som stunner og knockbacker altså fjender, som jeg rammer med den. Ellers så har hun den her rocket launcher, som kun har én slags skud, altså et primary fire, det er altså på venstre muskelklik. Alle karaktererne har forskellige slags våben. Nogle af karaktererne har 2 våben, nogle af karaktererne har 3 abilities, nogle af karaktererne har... ja, det ved jeg ikke.
et våben og en ability. Og så videre og så videre. Der er rigtig mange forskellige slags karakterer og forskellige sammensætninger, som alle sammen er gode i forskellige slags situationer, hvilket gør, at man kan finde en karakter, der passer til ens spilstil rigtig, rigtig hurtigt faktisk. Vi bliver altså dræbt i indgangen der. Lad os prøve at se, om vi ikke kan komme bag den her gut og få nakket ham. Det kunne vi godt. Og lad os prøve at fortsætte. Det gælder altså for os som attacker at få plads her i starten og få skubbet den her bil fremad. Hvordan skubber man bilen fremad? Man skubber bilen fremad ved at stå ved siden af den. Det er sådan set det, og det er altså vores objective, og det får du også point for. Og det er altså det, du skal for at klare banen. Jeg vil prøve at vise jer et par forskellige karakterer. Jeg vil gerne lige prøve at spare sammen til den her Ultimate Ability, så I kan se sådan en der. Og så vil jeg prøve at skifte lidt rundt på de forskellige karakterer. Der er ikke så forfærdeligt meget at sige om spillet på nuværende tidspunkt. Der er 18 forskellige karakterer, som jeg allerede har sagt, og der er kun ét game mode at vælge imellem. Man kan altså kun trykke play, man kan ikke vælge maps eller noget som helst. Og det er altså også kun en closed beta, det er simpelthen kun for at teste, om spillet det virker overhovedet. Og det kan jeg hilse at sige, at det gør det. Det virker faktisk helt udmærket, og det er faktisk et rigtig underholdende spil. Der er bare ikke så meget i det lige nu. Der mangler en masse ting. Det her, det er min Ultimate Ability, som er en masse, en helvedes masse raketter, hvis jeg har lov til at sige det overhovedet i den her video. Vi er altså i godt gang med at skubbe den her vogn op. Og jeg vil egentlig ikke forstyrre jer så meget mere end det. Jeg vil lade jer se resten af kampen og ikke rigtig sige mere, medmindre jeg kommer til i tanke om noget vigtigt. Så I må jo nyde kampen, og så må I ellers have mig undskyldt. Og så vil jeg prøve at koncentrere mig, og så må I have en rigtig god dag derude. Vi ses en anden gang, hvis I vil se flere nyheder og holde jer opdateret på Overwatch og andre spilnyheder. Så kig ind på gamersounds.dk, og så ses vi derinde. I må nyde kamp. Hej hej. I will not fail again. What's the hold up? No one can. Oh. Justice ain't gonna dispense itself. Go!
Epic. Unreal.